Så ofte før. Dobbelt så mange bolde på banen som mig. Lortefarve. Det er mig. Okay. Jeg fik en i. Lortefarve. Der er Morten. Nå, er det okay? Du skulle... Eller fik du lige en i, eller hvad? Jo, jeg prikker Fuck dig, hvad rykker du? Jeg røg i 14. Hvad rykker du? Hvad? Kim har det på Rykker bevis. du hvad? Kim har Rykker du hvad? Kim bevis. Det er ikke nok, Morten. Du skal bare skyde. Hvad, rykker du den der, eller hvad? Jeg røg i 14 lidt op. Lidt op. Så jeg vil sige, den her står her, eller hvad? Nej, den skal tilbage. Udmærket, den står der. Hold nu kæft. Morten, den skal tilbage, hvor den Hvad var. var? Skov, han sagde, han rykker den der lidt Jeg op. Skyd nu bare! lidt den vej. Okay. Sådan. Han skød til den med den hvide. Jeg prikkede til 14. 14'eren stod, hvor den hvide står nu. Du er fuld af en pose fucking Morten, Bevis. det er rigtigt, han skød til fucking den. en pose rødløg. Du er så dårlig taber, Morten. Du får høvl, du gør. Du taber. Ja, good luck for den der nede. Speed isn't the key. Hallo, men den drejer den forkerte vej ned i hullet, så gælder det ikke. Fuck det. Ja, det er den der skov, det er ikke deroppe. Prøv skov, hvorfor skyder du ikke? Skov, hvis du skyder sådan her, så går den deroppe, så går den deroppe. Hvis du nu skyder sådan meget her, skov. Prøv at kigge. Der. Nå, altså, du er ikke helt så dum, hva'? Nej, du skulle skyde. Nå. Du sprang lige led over, hva'? Ej, skår du, kommer den ikke. Det var fandme tæt på. 3 skud. Hvis det nu er helt ret, ja. Fucking røv. Det gør Morten. Det der, det er nar. Okay, så er den her. Godt. Det er godt, du kan ødelægge bordpladen, Morten. Så er det hvad? Skal du have et godt øl bare for, eller hvad? Det er dyrt, det der, Morten. Jeg kan da også score alligevel, og jeg er ligeglad med det der fucking homo-pis. Lad os så se. 1. Ej. Du har et skud mere. Så skal du med. Hvor fanden siger du det for? Så skulle du tænke på at lægge den op til den kunne ligge. Fuck det er dig. Er du ikke med på et hold, hvad? Okay. Det var et skud, det der. Det var 2. Morten! Okay, er vi enige om, at det er ikke ramt noget, jeg starter forfra? Er vi enige? Skål. Er vi enige om, at vi ser hvor mange... Ja, Vi ser hvor mange løber over inderne. Er vi enige? Skål. vi tæller med 4 Skål, er vi enige om, at vi tager mange løber over min ende? Umærket så. Skål, vi tager hvor mange løber over ende. Det er da i hvert fald fucking svært. Godt, Morten. Sikkert. Hvad siger du, Morten? Jeg siger i hvert fald, så han fandme nar. Hvem? Det er Anders. Hvorfor det? Ja, fordi han totalt udnyttede mine chancer der. Ja. Ja. Oh. Hvad er det, der spiller, Morten? Så lige, jeg skal se, hvordan den her computer han fungerer. Anders. It's up the bathroom. Vi må da ikke ødelægge den, vel?
Det ved jeg ikke. Skov, hvad der rammer nu? Du skal bruge musen, Morten. Det står til højre. Jeg tror, du skulle bruge fingeren. Ej, det var det tæt på, Skov. Eller Morten, du har 2 skud, hvis du når det. Drenge, Du har 2 skud, Morten. drenge, vi skal gøre den her. 2. 1. Kraftedeme med løgn. Du har et skud mere. Kraftedeme med løgn. Umærke. Må jeg så lægge den modsat sort? Ja. Hvordan lægger du så den her, motherfucker? Modsat sort. Gør vi ikke sådan her? Nej. Spinder. Nej, den skal modsat sort. Modsat så du har en chance, eller hvad? Hernede. Jeg stemmer på, at vi spinder den på lidt. Nej. Morten, sådan er reglerne. Det er fordi, jeg lægger den her, Morten, ikke? Og så gør jeg sådan her. Lad for bøsserne, der skal vente, eller hvad? Sådan en bøssespil, eller hvad? Umærke, så er det mig. Hvad sker der, hvis jeg var den sorte, så jeg var Ja, så har jeg. Det må du ikke. Hvad? Jeg spurgte, hvad skete der? Hvad sker der, hvis han retter sort først? Så får Skov et Så får skud. du 2 skud. Så Nej. Det er Han kan kun få 1, når der er sort tilbage. Hvad får han så? Han får bare et skud. Umærke, det er noget skud, hvis jeg fejlede. Så skal den sorte bare ikke. Umærke, skid ikke. Så har du 2 skud, Morten. 2 skud til Søren. Hvor skal jeg så lægge min fucking... Nej, du må ikke flytte den. Det er kun, det er kun du sådan en hvidrøv i, Morten. Du har et skud mere. Kom nu. Umærke. Du tror ikke på, at jeg kan? Nej. Så er det på, jeg kan. Tror du ikke på, at jeg kan, eller hvad? Nej, det tror jeg. Jeg viser mig, hvad? Det er rigtigt. Ja. Hvad så, Marcel? Jeg er ligeglad. Du skal derop, skal du ikke? Jeg skal heri. Hvad er det umærket? Kom så Eisenheim, eller sådan noget. Opad. Ja, der er ikke så langt mod den væg. Ja, men det her er nede fra går. Og nu har du forstået det, var Morten? Altså, prøv at, jeg ser bare cheat-regler, så jeg ved ikke om det her med cheat-reglerne, de starter eller hvad. Det er sgu ikke. Slap bare af. Og vi har en vinder! Så eller hvad? Fuck det er. Bøs eller hvad? Hvad siger du så, Morten? Hvor er det ikke porno lige nu, eller hvad? Ej, skal der ikke... Hvad med vi putter noget champignon eller kødsovs? Eller tomatsovs? Hvad siger I til det? Vi har ikke noget, vi har ikke noget kødsovs. Nej, men Nej, men sådan noget tomatsovs. Hvorfor? Hvad var det, du stillede op i skabet, Morten? Altså, Champignon? det der chili sauce der. Hvad vil I sige?
Kan vi ikke putte Prøv lige noget mere at... i? Morten, Det er fucking godt. Morten, prøv lige at tage det ned igen. Nej, det gør vi. Morten, prøv lige Det at er tage... fucking godt. Morten, prøv lige at tage Det gør chili... vi. Morten, Prøv lige. tag lige chilisaucen ned igen. Champignon, tomatsauce, så ikke det smager godt. Jo, men Morten, prøv lige at tage chilisaucen ned igen. Okay, jeg har lige sat den ned. Nej, prøv lige at tage den Og ned igen. Kim, chilisaucen, den sætter Anders op. Morten, prøv lige at tage... Ja, Morten, prøv lige at tage den ned igen. Skal jeg tage ned igen? Ja, sorry. Okay, så vi har lige sat den op. Ja, prøv lige at tage den ned igen. Værsgo, chilisauce. Tak.